Den er halvvejs nu, den der. Jeg hader det her regnvejr. Regnvejr bliver en pain in the ass, når du får en Indominus eller en T-Rex, eller en Indoraptor. For de hader det fuldstændig. Fuck, har de brug for lidt skov. De kunne godt være 2. Måske er faktisk ikke en dum idé. Ja, okay, det virker også rigtig ambitiøst, det der. Man vil helst ikke saboteres på første ø. Det er 50.000. Det er rimelig godt. Den der sælger jeg nok. Ja, tak. I've just seen the report on your successful contract. Let's stay at this level moving forward. Lambert here. I've got a new assignment that I think is perfect for your skill set. Give it a once over, then let me know if you're interested. Jeg tror, man snakker om, at jeg skal bygge en gate. For helvede. Nå, hvor længe nu holder den der filo deroppe? 29 watt. Okay, nu kan 2 ud af 5. Den skal 100p refills, det er helt sikkert. Det vil ikke være dumt, at have en gate. Landscaping, low-key, jeg skulle fjerne det. Jeg skulle fjerne det på fjerne det, altså ja. Low-key. Jeg siger bare noget, ikke? Omkring det der tidligere med, hvor fanden var det henne? Der, Indominus Scorpius Rexen her. Scorpius Rexen i den her version af det er et mod. Det er ikke muligt at få det uden mods. Altså sådan i game, du kan ikke bare logge ind. Når du logger ind og åbner dit research center, og du sådan kommer ind, så vælger du måske genetic research, så har du kun Indoraptoren og Indominus Rexen. Men så ved hjælp af mods kan du så få projekt A57. Scorpius Rex, men det er basically bare en Scorpius Rex skin til en Indoraptor. Ja, basically på en måde det samme. Det gør jo noget specielt. Hvis man gerne vil have en rigtig Scorpius Rex, så er det Jurassic World Evolution 2, hvilket jeg nok også spiller, når jeg har spillet det her igennem først. Og 3'eren selvfølgelig, men 3'erens grafik er vanvittig. Jeg ved ikke, mange der har set den. Men fuck, den er høj. Nå. Vi vil lige starte med det her. Kan jeg allerede tranquilize? No way. What? Er det noget nyt, de har addet, eller hvad? Jeg kunne før i tiden, der kunne jeg kun medicate og lære dem her. Jeg har ikke, at det også koster at refill den. Oh my god. Kunne være, at jeg skulle begynde at spare til et hotel, jeg ved det ikke. Toilet! Yes! Hvem vil have et toilet? Tror jeg, der er mange hjemme, der gerne vil have et toilet.
got something for you, if you're interested. Men det er jo bare... Det er det billigste du har. 60.000. Og hvad for det? 100.000. Hvor 40.000 ekstra, kan man sige. Det er ret mange penge. Many enemies say. Undskyld. Jeg fik det på hjernen. Ja. Tænker, nu sparer jeg 550.000 op. Jeg kan lave en af dem der. Ellers så skal jeg bare lave en Edmontosaurus. De har en ret lang lifespan i forhold til hvad den her har. Okay, det var faktisk meget længere end den her. Jeg synes jeg havde råd til sådan at kunne gå ind og modify genome. Og så kunne sige resilience immun her i shit, det var på den lifespan. Men det bliver okay, det bliver faktisk kun 600.000. Genome. Jeg har kun noget genome, jeg gør ikke, hvis jeg skal have. Jeg ved ikke om det er den der ting med Ranger teamet, der med de både kan tranquilize, medicate og flares. Contracts make the world go round. Attack trade. Is that money? Either way. Bare det er meget lidt, den skal jeg tage. Meget lidt. Bare 141. Okay, så 141. Det var lige at gøre først, måske før jeg laver den der. Give en del af kontrakt. Er de ikke snart færdige egentlig? Fuck, det tager dem lang tid den her gang. Jeg tror jeg har en plan om at gøre sådan det her område herover til sådan et gæsteområde. Og så vil jeg lave sådan et tegn her. Men måske lave sådan en kæmpe stor her til Hejsjøsby. Hvad skal man nej, research center. Hvor mange research center er det, man skal bruge for at kunne få Charity Spear? Hvad fanden er det okay, jeg har fået udforsket den der. Ja, her er det. Mr. Takano Entertainment Mission. Okay, shit. Jeg fandt mig en, han er i den der Isla Takano. Så... Nu køber jeg den der. Jeg var nede på duden igen. Men... Oh, in your database, Titosaurus. Fanden er Mimos?
Jeg vil low-key kende, at jeg var gæster, det er bare så, jeg bare kunne for at sige. Den er stået op. Ej, hvor er den sej. Kan den ikke lige... Hvad er dens food-ting henne? Oh my god, man kan ikke se dens food. Hvorfor kan jeg lukke i stedet ikke se den? Der var den. Nå, hvad siger du? 64.000 per minut. Næsten færdig med den der. Let's go. 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Let's go. Release. Endnu en Triceratops. Loki, jeg elsker Triceratops. Min yndlingsplante er nok stadig en Parasaurolophus. Elsker dem. Lad den, og de er så fede, de her Parasaurolophus. Og den glæder jeg mig også vanvittigt meget til at få. Nå godt, det var det du snakkede om. Hvad vil du få? I've just finished reviewing this new contract, and I think it's right up your alley. Jeg kan ikke I'm sure you'll agree. Right up my ass? Nah, det er crazy. Nå. Hvad har jeg low-key brug for? Jeg burde lave noget mere med noget shelter og sådan noget. Jeg burde begynde på sådan noget. Guests. De vil også fucking gerne have til lidt 100. Fuck, jeg havde lidt penge der, mand. 72.000 per minut. Så snakker vi. Okay, low-key ikke. Nu får jeg lige lyst til at prøve at vise noget. We're right about it now. We're right in New Island. Will Blast 13. Jeg var lige på at tænke mig at vise noget. Det er fordi... Lad os starte den. Ja. Er det? Jeg er nået til den sidste her på den her. Mommy's very angry, Dr. Ian Malcolm. Men jeg kan godt tænke mig sådan... Jeg er ret stolt af det her, faktisk. Jeg er ret stolt af den her, det her safe. Jeg har fandme opnået meget i det. Og der. Ja, det er jo starten og sådan noget, der, hvor du kommer ind her, monorailen, toilet, shelter, hotel. Kommer du i det her område. Det har jeg ikke selv bygget, det her, det ønsker jeg kunne finde ud af. Det er spillet genereret. Det her ude, det er noget, jeg har bygget. Det er meget rodet. Har en del af også rimelig rig, faktisk. Monorail station, der går hele vejen hernede. Det her, det er en Dominus Rexen. Oh shit. Viser ikke det nu. Her er en masse andre hoteller og flere power stations dernede. Der er Indoraptor. Herover. Den her vil jeg gerne vise, fordi det her, det er Scorpius Rexen. Det kan så godt være, at jeg ikke kan det. Den er der. Man kan godt se på den, at den har sådan lidt samme modul som Indoraptoren. Men altså videre med det. Her var der en kæmpe stor plantederbur. Men en Gyrosphere, der går hele vejen igennem endnu en Dominus Rex. Det er sådan lidt det for den her ø, men det er egentlig helst gerne vil. Det var viser den allerførste ø her. Isla Montserrat. Den har jeg på 5 stjerner nemlig. Og det har fandme taget mig lang tid. Ej, hvor sad jeg og kæmpede med det her, fordi... Jeg har jo sådan en lille ting, at jeg skal complete alt de fleste spil komplet. Men det gider jeg ikke sådan ligge op. Så skal det være alt muligt tid, ja.
Jeg har sådan en død dinosaur lige nu, det... ja. Det fikser jeg lige hurtigt. Move. Ja. Prøv at se her. Herinde der plejer der at være en Spinosaurus normalt, den er der ikke lige nu. Hvad fanden er det så, jeg har sat min... Nå, det er rigtigt, den er død. Ja, jeg har været i gang med at prøve at se, om jeg ikke har fundet en Dominus Rex herinde. Men jeg simpelthen har her, det er Raptor. Og jeg har den her pakke her, som sådan giver dem deres normale skins, vi også har i filmen. Ja, det er det Delta. Så det her, det er Charlie. Man kan se på, om han er grøn i det her. Men de vil også der. Det her, det er bare en basic Velociraptor, som man ser i Jurassic Park. Og så Blue, som er sådan lederne det. Med Blue kan man altid genkende jo. Hun er ret nem. Jeg har en Indoraptor der, en Carnotaurus, Dominus Rex, kæmpe stor planteæderbo igen. Men som vi kan se, her er bare, hvor jeg også har i gang med at bygge planteæderboer nu. Og så her omkring med Carnotaurus-buret, det er så der, hvor jeg har der hvor den der Ceratosaurus, den går over hende nu. Se, der er rigtig mange ting på den her. Og det er jo vanvittigt lækkert egentlig. Og det er sådan noget, jeg godt kunne tænke mig at kunne ske her. Ja. Fuck, jeg er træt. Income per minute from guest facility. Jeg tjener kun 300 fra guest facilities. We don't talk about that, okay? We don't talk about that. No. Control room contracts, 200. Oh my god. Low-key, det ligner, at den selve til der viewing facility ligner, den vender sådan væk fra hegnet. Hvad er du på? 4 ud af 5, det kan jeg tage. Okay. Jeez, er der ikke nogen der er sultne? Sjov! Jeg tror, den skulle til at slå den ihjel. En anden ting, jeg har fundet ud af, man kan gøre, ikke? Jeg ved ikke, om jeg når op i tide. Jeg må tjene penge på i mellemtiden. Tag billeder. Vi har ikke vold mange penge der. Jeg tror, du kan få det Dominus Rex picture, hvis den hunter og altså en hunter og har sådan en special color. Som jeg har kaldt den violet, det er fordi jeg gør den lille. Så kan du også tjene del penge på billederne faktisk, det er faktisk vanvittigt. Men noget skade de her biler, de tager, jo flere penge for et år at spare. Perfekt parkering, mand. Nå. Ja, der var en anden ting her, der skulle høre til, så der hun den her, hun skulle høre til. Den koster 600.000, er du... Immer den er dyr. Security isn't always clean or easy, but it is always necessary. Jeg tjener 95.000 på at gøre det her. Oh my god.
Ej, prøv her. Nogle gange ikke. Så det her. Jeg skal gabe. Så de her kontrakter her, de er seriøst så letterlige. Men hvis du har den der speed upgrade der, ikke? Den her incubation speed times 3 på alle 3. Det er jo gange 9, så det er jo 9 gange hurtigere end det er, der sker lige nu. Det er jo bare... halv sekund så færdig. Og det er ikke engang løgn. Det er cirka... måske 30 sekunder sådan færdig. Nå, til at køre, men altså. You never let your foot off the gas until that contract crossed the finish line. $80.000. Ja tak, men jeg vil rigtig gerne ramme 100.000, så derfor skal jeg have lavet endnu en karneval. Du er ikke at blive sur eller noget andet, vel? Nej. Jeg har bare sådan en ting med, at hver gang de går tæt på hegnet, så er det fordi, de gerne vil smadre det. Det har jeg altså oplevet et par gange før. Det kan godt være sådan noget, der sker. Nej, det er faktisk også griner. Jeg fandt faktisk først ud af det her meget sent, at normalt er det jo bare sådan noget her, men du kan faktisk godt vælge at bøje hegnet. Man kan godt bygge et rundt hegn. Men det gør jeg ikke. For det kommer til at koste mig penge, som jeg har brug for. Næsten færdig. Here we go. Det er det jo her, hvor jeg havde min interrupter på den anden. Altså det er cirka, og det er jo for, det kan være nøgen der, fordi det er cirka her omkring. Jeg har min counter, og så hernede, hvor jeg har min Velociraptor, og sådan noget af det puder der, det her var stedet til Velociraptor. Så her var der en Invasion Center. Det her, hvor Scorpius Rex den skal være. Og her skal der så være, ja. Her, det er her, hvor Spinosaurus, Indominus Rex den er. På den anden. Og så har jeg bare sådan en lang monorail, sådan herfra, og så stopper der, har et stop der, har et stop mere her, kører videre her, og har et stop der, og stop der sikkert, det ved jeg ikke. Kører den sikkert videre her, den har et stop der, omkring der. Den kører videre ned her, og så ud til den er samme sted. Sådan der. Åh shit, det er rigtigt, den er klar. Who's gonna save my soul? Oh my god, sorry. I'm very unsettable, sorry. I vil rigtig gerne have toilet hernede. Ved I hvad, jeg har ikke penge til det. Contracts. Who has a new contract? This guy. Hvem er this guy? Er der overhovedet nogen, jeg ikke har på 60 endnu? Altså skal jeg starte en helt ny ind på en Huniongosaurus, som er... hell no. Det er fandme dyrt. Og så tror jeg, hvor er der no. Jeg skal fandme sgu tjene noget med. Hvor er han om der i det? Jeg kan ikke lide vores head of entertainment guy. Isaac i der, han er fucking irriterende. Du er alfaen. Eller hvad? Det synes du i hvert fald lidt selv, du er. Kan jeg mærke på dig? Hvad er det? Spiser den, eller hvad? Ej, det er fandme løgn. Det er... Kraftet med løgn. Skete ikke lige det der, mate. Jeg skal bare bruge. Ved du, jeg skal faktisk bare bruge endnu en. For min han din. Hvor gammel er den der en anden jeg har lige hernede, for jeg har virkelig brug for at få en til. Jeg er 13 og 58, okay, det er fint nok. Jeg er lige gået ind i teenagealderen. Jeg mangler stadig omkring 500.000. Omkring 400.000. Ja, jeg mangler 300 eller andet. 1000. Fuck, det er dyrt.
Okay, jeg burde virkelig fokusere på sådan noget her. Toiletter, hvem vil gerne have toiletter? I vil rigtig gerne have toiletter, jeg er noget med gæst. Ja, det er dumt. Når du sådan har unlokket alting, ikke? Så skal du sådan... Toilettet ligger sådan helt nede i bunden. Og det er bare det, alle de gerne vil have. De vil alle sammen gerne have bare en toilet. Og så er 100 big light. Det sidste contract er ved at blive syg. Oh shit, ikke strusen. Ikke strusen, det er kraftigt med løgn, ikke strusen. Here we go! Oh my gosh, you got a sick dinosaur on your hands. It's time to treat it. Or what comes next? That's gonna be on your hands as well. Jeg ved ikke, hvad der kommer som næste. Der kommer sgu ikke mere som næste. Ja, oh shit, jeg har lige gjort det. Wow, wow! Hell no. Du har et problem. Jeg tror bare, jeg skrider igen, ikke også? Ja. Ses. Hygge jer. Jeg burde altid snart begynde at spille noget igen. Han er faktisk lidt. Jo, virkelig skin. Let's go, hvordan har jeg fået det? Hvordan i al verden har jeg fået det der virkelighedsskin? Har du ikke noget mod at lige refille dig, vel? Nope, det var godt. Du kan ikke fange mig. Der er mange, der gider, der kommer for sin dinosaurer. Jeg elsker dem, der arbejder herinde, og sparker rundt og får kigge på dinosaurer. De har selv skabt dem og det hele, men altså, det er stadig meget spændende at se på. Men jeg forstår mig, at det er ret spændende, det er sådan en kreation. En Montosaurus bliver nok det næste, jeg skal gå efter. Det er en helt ny ting. Hold kæft, hvor er jeg træt. Attack, Montosaurus. Nå. Ja, det kan vi godt prøve. Expensive. Oh shit! Contracts help with research. Research is the foundation. Jeg tror, han har været så broke før. Og 13.000. What have we here? A contract. Hvordan får man et Draco Rex foster? Pis. Fældet. Okay, ikke tryk på meldingen. No way, jeg ikke fik den på det der. Så jeg der ikke har nogen herinde, som hvad jeg laver, jeg finder ud af det, når jeg har fået det. Shit. Og hvis jeg ikke får den inden for de næste 2 minutter, så skal jeg nok klare det. Nej, jeg skal bare forklare det. Jeg skal have et nyt Jeep skin. Der var den. Og der. Skal jeg lige se noget sejt. Skal jeg se noget rigtig sejt? Fuck den der nu. Change skins.
Oh my god, de skal holde i basen. This dinosaur, the Edmontosaurus, was originally uncovered at a site in Canada. I'll let you guess where. The T-Rex thinks these are delicious, and who's to argue? Og hvad der? Jurassic Park. Det er ikke noget. OG. Den er helt klart en af de vigtigste af. Ja, hvad siger du? Draco Rex, hvordan fanden får en Draco Rex? Ikke sådan der, i hvert fald, det er helt sikkert. Okay, research center. De her buildings, der egentlig bare kræver, at du er... Oh my god! Stop det med at gabe, William. Men altså... Jeg vil sige, det er meget fint, det er jo. Så videre. Research complete, let's go. Hvad koster det så at bygge en? 70.000 kroner. 120.000, okay, det var fint nok. Jurassic World Evolution, der er faktisk rigtig meget spillet, der bare gået på at vente. Straight up. Jeg vil nok sige, at den skal refills. Men først så kan jeg gerne have en tøjbutik. Hvor meget sjov er den? Okay, hvor meget sjov er den? Fun 1%, den her er mere fun. En gift shop. Det er meget billigere at opfylde de der... hvad de hedder? Oh shit. Fordi de der herbivores op, end det er fordi de der carnivore-filerne op. Fordi jeg ved mig de dyre, men de holder så også meget mere. Herbivores. Hvad koster det? Okay, jeg er lige præcis på til næsten. Nej. Nej, du skal ikke også begynde, Oh shit, jeg får dårligt placeret mig der. Okay, satisfaction. Ja tak, nu må den da sige. Okay. Okay. Så fortsat, hvordan det går indtil videre. Den der kører meget fint. Jeg tjener penge. Og jeg er også nogenlunde klar til det her. Altså det næste skridt. Næste skridt, det er nok helt klart at bygge noget mere, sådan få sat noget mere i gang hernede, fordi at der er... Okay, jeg skal have en gift job. Oh my god, det er det mest krævende mennesker i verden. Men jeg skal nok have noget mad og sådan noget fast food hernede. Low-key, jeg kan ikke så godt lide det her. Jeg kan ikke så godt fast food. Hvad var det, ellers manglede? Gift shop, oh my god. Fuck, de er krævende dem her, mand. Det der har fandme bare været tæt nok på. Eller har sgu bare været tæt nok på. I forhold til...
min ryg går ud, mand. Sindssygt. Sådan. Jeg skal 2 oppe. Du er 16 år nu. Okay, 107.000 per minut. Det er faktisk ret godt. Okay, incubated en ny. Det er snart. Men nu skal jeg lige styre på alt. Ej, jeg kan godt bygge noget der, så det er bare nemt. Ja, så derfra og dernede. Og så bare lige sige landskabet. Vi flytter det med ud.